Jeg kan forestille mig, at du lige nu føler dig lidt sammen i Sydøstjylland på vej til Bælkålet. Det er mig godt sige. Jeg ser i dine øjne, at du ligner en, der ved dig hele året, og jeg sover det sidste døgn i Marsvind. Tror du, skæbnen? Nej. Hvorfor ikke? Jeg kan ikke tænke om, at jeg skal have en rolle. Jeg ved præcis, hvad du mener. Lad mig fortælle dig, hvorfor du er her. Du er her, fordi du kan noget. Fordi du gør noget rigtigt. Du kan ikke forklare det, men du kan høre det. Du har hørt det hele livet. Det er som om, der er noget, der skal. Du ved ikke rigtigt, hvad det er. Og det er naturligt, når der driver dig til vandet. Det er den følelse, der har brændt dig til mig. Det er jo, hvad jeg taler om. Hyge. Vil du gerne vide, hvad det er? Hyge findes overalt omkring os. Selv nu, i dette lokale. Du kan se det, når du kigger ud over deltagerne. Du kan fornemme det, når du går ind ad døren, når du sætter dig foran en tyver, eller når du frækker din modstander i læsningsstigen. Det er værd på, hvad der lever i 48 timer. For at skærme dig mod sol, for at skærme dig mod sandhed. Mellem sandhed. Ja, du er en gamer, som alle andre har været med at føle til det. Føle til en videnskab, hvor du kan lugte, smage eller røre. En videnskab i en anden virkelighed. Desværre kan man ikke forklare, hvad hygge er. Man er nødt til selv at opleve det. Det er din sidste chance. Efter det, der er ingen vej tilbage. Du bliver nødt til at blive og nyde 48 timers afbrudt hygge. Hvis du klarer den på hele, så løber du strøm, giver dig livet, pakker sammen og hører ind, og det er så, at du aldrig ikke må lade ham. Men hvis du tager den måde ud af det, så holder det lyset dæmpet, strømmen og nettet kørende, og viser dig, hvad hygge Husk, alt det jeg tilbyder er rammerne. Du skal selv gøre det vigtigt. Følg mig. Netværk, er vi online? Kom, afhøj. Strøm, er vi klar? Vi køber 70.000 lastbil. Klar til strøm. Lad os sammen. Kom i gang. Over. Det er sådan en lille tid. Det er sådan en lille tid.